Er du lammet af frygt for den kommende eksamen? Holder angsten for jobsamtalen dig vågen om natten? Føler du en mental blokade, en tåge i dit sind, hver gang du prøver at studere eller forberede dig? Jeg taler til dig, der er træt af at kæmpe mod ånden af fiasko. Dig, der har bedt om et tegn, et mirakel, et guddommeligt indgreb. Lyt godt efter. Din bøn er blevet hørt. I dag svarer himlen. I dag, i dette øjeblik, bliver en himmelsk portal åbnet over dig. Forbered dit hjerte. Forbered din ånd. For ærkeenglene Mikael, Rafael og Gabriel er ved at stige ned. De kommer ikke med tomme hænder. De kommer med salvelsen af visdom, med olien af guddommelig fred og med dekretet om din sejr. Dette er ikke en almindelig bøn. Dette er en profetisk handling, en krigserklæring mod enhver magt, der har holdt dig tilbage. Din tid til at skinne er kommet. Før vi går i krig, må du forstå de våben, vi skal bruge. Vi påkalder nu den mægtigste treenighed af ærkeengle. Ærkeenglen Mikael, hærføreren for de himmelske herskere, med sit sværd af blåt lys for at nedbryde enhver barriere og afskære enhver negativ forbindelse. Ærkeenglen Gabriel, Guds budbringer med sin trompet for at annoncere din sejr og fylde din mund med overnaturlig veltalenhed. Og ærkeenglen Rafael, Guds medicin med sin helbredende balsam for at lindre din angst og styrke dit sind. Sammen aktiverer vi den guddommelige kode fra Markus evangelium, kapitel 7, vers 34. Efata, det betyder luk dig op. Jeg befaler dit sind, Efata. Jeg befaler din hukommelse, Efata. Jeg befaler dørene til din eksamen, dørene til din jobsamtale, Efata. Lad dem åbne sig nu i Jesu Kristi mægtige navn. I den levende Guds navn, Faderen, Sønnen og Helligånden, og ved den autoritet, der er mig givet, begynder jeg nu denne åndelige krigsførelse. Jeg taler direkte til dig, der lytter. Jeg ser de usynlige lænker, som fjenden har lagt på dit intellekt. Lænker af frygt, lænker af tidligere fiaskoer, lænker af negative ord, der er blevet talt over dig af lærere, familie eller endda dig selv. Jeg påkalder nu den mægtige ærkeengel Mikael. Mikael, kom ned med din legion af engle. Jeg befaler dig, kom med dit sværd, der er smedet i himmelsk ild, sværdet, der besejrede Lucifer. Jeg dekreterer og erklærer, at dette sværd nu svinges over dit liv. Jeg skærer i dette øjeblik enhver forbandelse over dit akademiske og professionelle liv. Enhver forbandelse er næsten ikke god nok, altid anden plads, bliver brudt nu. Jeg afskærer enhver forbindelse til forfædres synder, der har skabt et mønster af fiasko i din slægtslinje. Blodet fra dine forfædre vil ikke længere råbe om fiasko over dig. Lammets blod råber om sejr. Jeg ser Mikaels sværd skære igennem mørket. Jeg ser lænkerne splindres til støv. Enhver dæmonisk fæstning i dit sind, der har fortalt dig, at du vil glemme alt i eksamensøjeblikket, at du vil stamme under jobsamtalen. Jeg befaler den fæstning at blive revet ned. Hver en sten, hver en mur af tvivl, smuldrer nu ved lyden af Guds ord. Du er ikke længere en fange af din fortid. Du er ikke længere en slave af frygt. Du er sat fri ved kraften i Sankt Mikaels sværd. Mærk letheden. Mærk byrden blive løftet. Enhver ånd af forvirring, der er sendt for at skabe tåge i din hjerne, bliver nu bundet og kastet i afgrunden. Dit sind er nu klart. Dit intellekt er nu befriet. Dette er din time 0. Dette er din nye begyndelse. Erklær med mig. Jeg er fri. Det er dekreteret. Vi fortsætter med at rense slagmarken, som er dit sind. Ærkeengel Mikael, vi beder dig nu om at rette dit blik mod de misundelsens pile, der er blevet skudt mod dig. Der er mennesker i dit liv, som smiler til dig, men i deres hjerter forbander de din fremgang. De ser dit potentiale, og det truer dem. Deres misundelse har skabt en usynlig mur omkring dig, en energi af blokering, der forhindrer dine gennembrud. I Jesu Kristi navn dekreterer jeg nu, at hver en misundelsens pil
hver en jaloux tanke, hvert et ondt øje, der er rettet mod dig og din succes, bliver returneret til afsenderen 7 gange 7 gange, ikke som hævn, men som guddommelig retfærdighed. Jeg aktiverer nu et spejlskjold af himmelsk lys omkring din aura, din sjæl, dit sind og din krop. Dette skjold, poleret af englehænder, reflekterer enhver negativitet, enhver heksekunst, enhver form for psykisk angreb tilbage til dets oprindelse. Intet ondt vil røre dig. Ingen forbandelse vil lande på dig. Jeg befaler, at hvert ord af fiasko, der er blevet talt i hemmelighed mod dig, bliver gjort til intet. Jeg annullerer virkningen af enhver sladder, der har plettet dit ry hos potentielle arbejdsgivere eller eksaminatorer. Gud vil nu gøre dine fjender til din fodskammel. De, der ønskede at se dig falde, vil nu være tvunget til at se dig stige op. De, der gravede en grav for dig, vil falde i den selv. Jeg dekreterer en guddommelig adskillelse mellem dig og enhver falsk ven, enhver Judas i dit liv. Ærkeengel Mikael, rens din omgangskreds. Fjern dem, der kun er der for at stjæle din glæde og sabotere din mission. Fra i dag vil du kun være omgivet af mennesker, der løfter dig op som hepper på din sejr, som er sendt af Gud for at hjælpe dig på din vej. Enhver åndelig vampyr, der dræner din energi, bliver nu afskåret fra dit liv for evigt. Du er beskyttet. Du er forseglet. Du er urørlig. Sådan er det. Nu hvor fundamentet er renset og beskyttelsesmuren er rejst, går vi dybere ind i dit sind. Ærkeengel Mikael, før dit sværd af sandhed ind i underbevidstheden hos denne person. For der ligger fæstninger af selvsabotage, bygget af ord og oplevelser fra barndommen. Jeg taler til den indre kritiker, den stemme, der konstant fortæller dig, at du ikke er klog nok, ikke forberedt nok, ikke værdig til succes. I Jesu navn befaler jeg denne stemme at være stille nu. Jeg binder løgnens ånd, der har boet i dit indre øre i årevis. Jeg kaster den ud. Jeg dekreterer, at fra dette øjeblik vil den eneste stemme, du hører i dit indre, være Helligåndens stemme, der siger, du er mit elskede barn, i hvem jeg har velbehag. Du kan alt i ham, som giver dig styrke. Du er mere end en sejrherre. Jeg nedbryder nu den mentale blokade, der opstår under pres. Den følelse af, at hjernen fryser, at alt, hvad du har lært, forsvinder. Det er ikke en naturlig reaktion, det er et dæmonisk angreb designet til at stjæle din sejr. Med Mikaels sværd skærer jeg nu forbindelsen mellem pres og panik i din hjerne. Jeg omprogrammerer dine neurale veje. Jeg dekreterer, at når du føler pres, vil det ikke udløse angst, men i stedet aktivere overnaturlig fokus. Det vil udløse en strøm af guddommelig visdom. Det vil skærpe dit sind som en diamant. Ligesom David stod over for Goliat uden frygt, vil du stå over for din eksamen eller din jobsamtale med en hellig selvtillid. Jeg befaler enhver traumatisk hukommelse om en tidligere fiasko, en dumpet eksamen, en afvist jobansøgning, at miste sin magt over dig. Ærkeengel Mikael, rens arkiverne i denne persons hukommelse. Fjern smerten, fjern skammen, fjern ydmygelsen. Lad kun lektionen blive tilbage, men fjern den følelsesmæssige gift. Du er ikke defineret af dine tidligere fald. Du er defineret af Guds nåde, der rejser dig op igen. Din fortid er under lammets blod. Din fremtid er i Guds hænder. Og din nutid er fyldt med hans kraft. Modtag denne mentale befrielse nu. Ånden af forvirring og glemsomhed er en af fjendens mest effektive taktikker. Den kommer som en tåge, et slør, der lægger sig over dit intellekt og forhindrer dig i at få adgang til den viden, du allerede besidder. I dag erklærer vi krig mod denne ånd. Ærkeengel Mikael, med din klarhedsild, jeg beder dig om at brænde denne tåge væk fra denne persons sind. Brænd den væk fra deres korttidshukommelse. Brænd den væk fra deres langtidshukommelse. Jeg dekreterer og erklærer, at dit sind fra dette øjeblik fungerer med Guds overnaturlige klarhed.
Ligesom Gud bragte orden i kaos i første Mosebog, bringer han nu orden i dine tanker, orden i din viden, orden i din forberedelse. Hver en information, du har studeret, hver en side, du har læst, hver en note, du har taget, bliver nu organiseret, katalogiseret og forseglet i din hukommelse af Helligånden. Jeg befaler din hjerne at blive som et guddommeligt bibliotek, hvor Helligånden er bibliotekaren. I eksamens- eller samtaleøjeblikket vil Helligånden øjeblikkeligt hente den præcise information, du har brug for. Du vil ikke skulle kæmpe for at huske. Ordene, formlerne, faktaene vil flyde ubesværet fra dit sind til din hånd eller din mund. Jeg forbander ånden af glemsomhed ved roden. Enhver dæmonisk opgave, der er sendt for at stjæle information fra din hjerne, bliver nu annulleret. Jeg dekreterer, at din hjerne er hellig grund beskyttet af engle. Ingen dæmonisk tyv har adgang. Jeg salver din hukommelse med den samme salvelse, der var over Daniel, som havde en fremragende ånd og kunne fortolke drømme og løse gåder. Du vil modtage en fremragende ånd til at løse problemer, besvare spørgsmål og formulere dig med en visdom, der forbløffer dine eksaminatorer og interviewere. Din klarhed vil være ubestridelig. Din hukommelse vil være fejlfri. Dette er Guds løfte til dig i dag. Tag imod det i tro. Som den sidste handling i denne rensnings- og beskyttelsesfase med ærkeengel Mikael, etablerer vi nu en uigennemtrængelig fæstning af lys omkring dig. Dette er ikke bare et skjold, det er en levende fæstning, bevogtet af himmelske krigere. Mikael, jeg beder dig om at placere en garnison af dine mægtigste engle ved hver indgang til denne persons liv, deres sind, deres hjerte, deres krop, deres hjem. Lad disse engle stå vagt med dragende sværd, dag og nat. Jeg dekreterer, at fra det øjeblik, du træder ind til eksamen, til det øjeblik, du forlader jobsamtalen, vil du gå indhyllet i Guds herlighed. Denne herlighed vil være så strålende, at den blænder enhver dæmonisk magt. Den vil skabe forvirring i fjendens lejr. Enhver plan, der er lagt for at få dig til at snuble, vil slå fejl. Enhver teknisk fejl, en computer, der går ned, en internetforbindelse, der svigter, en mikrofon, der ikke virker. Jeg befaler englene at gribe ind og forhindre det. Jeg dekreterer guddommelig orden over teknologien omkring dig. Jeg salver din computer, din kuglepen, det papir, du skriver på, den stol, du sidder på. Alt, hvad du rører ved, bliver et redskab for din sejr. Jeg placerer et usynligt hegn af Guds ild omkring dig. Enhver dæmonisk ånd, der forsøger at krydse denne linje for at hviske løgne, angst eller forvirring i dit øre, vil blive fortæret af denne hellige ild. Du vil operere i en boble af himmelsk fred, en oase af guddommelig ro midt i stormen af pres. Intet vil kunne forstyrre dig. Intet vil kunne ryste dig. Du er grundfæstet på klippen Jesus Kristus. Du er skjult i den højestes skjul. Jeg forsegler denne beskyttelse med lammets blod. Jeg maler blodet over dørstolperne til dit sind, så ødelæggeren, ånden af fiasko, må gå forbi. Du er markeret til sejr. Du er udvalgt til succes. Du er forseglet til gennembrud. Sådan har Herren talt, og sådan vil det ske. Amen. Nu, hvor slagmarken er renset og beskyttet af Mikael, er det tid til at modtage de gode nyheder og den guddommelige udrustning fra budbringeren, ærkeenglen Gabriel. Gabriel, du som stod foran Zakarias og Maria og bragte budskaber, der ændrede verdenshistorien, kom ned nu. Kom med din gyldne trompet og din rulle med himmelske dekreter. Jeg beder dig, Gabriel, om at salve tungen og læberne på den, der lytter. Fjern enhver ånd af generthed, enhver frygt for at tale. Jeg forbander ånden af stumhed, der binder din tunge i afgørende øjeblikke. Jeg befaler den at slippe sit tag nu. I stedet frigiver jeg en saldelse af veltalenhed, en guddommelig nåde til at kommunikere med klarhed, overbevisning og karisma. Ligesom Gud sagde til Moses, jeg vil være med din mund og lære dig, hvad du skal sige. Sådan dekreterer jeg over dig. Gud vil være med din mund. Helligånden vil give dig de præcise ord i det præcise øjeblik.
Du vil ikke tale ud fra din egen begrænsede viden, men du vil tale profetisk, inspireret af himmelsk visdom. Dine ord vil være som velrettede pile, der rammer plet i hjertet på intervieweren. Dine formuleringer vil være som honning, behagelige og overbevisende. Jeg dekreterer, at du vil være i stand til at forklare komplekse koncepter med en enkelhed og brillans, der forbløffer dine eksaminatorer. Jeg befaler enhver tendens til at tale for hurtigt af nervøsitet eller for langsomt af usikkerhed at blive erstattet af en guddommelig rytme og timing. Din stemme vil bære en autoritet, der ikke er arrogant, men som er rodfæstet i en dyb, indre vished. Ærkeengel Gabriel, åbn nu denne persons stemmebånd. Giv dem en stemme, der er klar, stærk og behagelig at lytte til. Fjern enhver rysten, enhver tørhed i munden, enhver knude i maven. Du vil tale som en ambassadør for himlen, og dine ord vil have vægt. De vil ikke blive ignoreret. De vil blive husket. De vil åbne døre. Modtag denne salvelse til kommunikation nu. Kommunikation er en tovejsproces. Det handler ikke kun om, hvad du siger, men også om, hvordan det bliver modtaget. Derfor påkalder vi nu ærkeenglen Gabriel til at gå i forvejen for dig og forberede hjerterne og sindene hos dem, du skal møde. Jeg taler nu om dine eksaminatorer, dine sensorer, dine interviewere, HR-chefer, den kommende chef. I Jesu Kristi navn sender jeg Gabriel og en legion af engle ind i eksamenslokalet, ind i mødelokalet, ind i Zoom-opkaldet, før du overhovedet ankommer. Jeg befaler disse engle at forberede atmosfæren. De skal fordrive enhver ånd af kritik, enhver ånd af favorisering, enhver ånd af stress eller dårligt humør fra de mennesker, der skal bedømme dig. Jeg dekreterer, at når disse mennesker ser på dig, vil de ikke se dine fejl eller dine svagheder. De vil se Kristus i dig. De vil se dit potentiale, din passion, din oprigtighed. Jeg beder ærkeengel Gabriel om at åbne deres ører, så de virkelig hører, hvad du siger, og ikke kun lytter for at finde fejl. Jeg befaler, at etvert forudindtaget synspunkt, de måtte have, bliver neutraliseret. De vil bedømme dig retfærdigt, objektivt og med en overnaturlig velvilje. Jeg dekreterer Guds gunst over dig. Denne gunst er som en magnetisk kraft, der trækker muligheder og positive reaktioner til dig. Ligesom Esther fandt gunst hos kongen, vil du finde gunst hos dem, der holder nøglerne til din fremtid. Jeg salver deres øjne, så de, når de læser din opgave eller dit CV, vil se det bedste i det. Ord vil springe ud fra siden og fremhæve dine styrker. Eventuelle småfejl eller mangler vil blive mirakuløst overset. Helligånden vil fremhæve dine kvaliteter for dem. Ærkeengel Gabriel, hvisk i deres ører om dit potentiale. Mind dem om en positiv oplevelse, der får dem til at se dig i et godt lys. Jeg forbander enhver form for uretfærdighed i bedømmelsesprocessen. Gud, retfærdighedens dommer, vil være din advokat. Han vil tale din sag. Du er ikke alene i det rum. Du er omgivet af en himmelsk hær, der kæmper for dig. Tag imod denne gunst. Nu dekreterer vi en overnaturlig åbenbaring af viden og svar. Dette går ud over, hvad du har lært. Dette er en guddommelig download direkte fra himlens tronsal. Ærkeengel Gabriel, du som bragte visdom til profeten Daniel. Jeg beder dig om at åbne de himmelske sluser af viden over denne persons sind. Jeg dekreterer, at de specifikke spørgsmål, der vil blive stillet til eksamen eller jobsamtalen, vil blive åbenbaret for dig i din forberedelsestid. Du vil blive ledt af Helligånden til at fokusere på præcis de rigtige emner. Du vil ikke spilde tid på irrelevant information. Gud vil optimere din studietid. Jeg profeterer, at du i dine drømme vil modtage løsninger på komplekse problemer. Du vil vågne op med en klarhed og en forståelse, du ikke havde før. Under selve prøven eller samtalen, hvis der kommer et spørgsmål, du ikke har forberedt dig på, så gå ikke i panik. I det øjeblik vil ærkeengel Gabriel give dig ordene. En idé, en indsigt, et eksempel vil pludselig dukke op i dit sind ud af det blå. Det er himlen, der griber ind. Jeg aktiverer nu visdommens ånd, som den er beskrevet i ordsprogenes bog. En visdom, der er mere værdifuld end guld og sølv.
Denne visdom vil give dig evnen til at tænke hurtigt, til at forbinde prikker, til at præsentere dine argumenter logisk og overbevisende. Du vil ikke bare gengive fakta, du vil demonstrere en dyb forståelse og indsigt, der imponerer alle. Jeg befaler enhver hjerneblødning at blive helbredt. Det øjeblikke, hvor du ved, at du kender svaret, men ikke kan finde ordet. Jeg forbander den blokade. Jeg dekreterer en fri og uhindret strøm mellem din viden og din evne til at udtrykke den. Efata. Åbn dig, kanal af visdom. Efata. Åbn dig, strøm af guddommelig åbenbaring. Efata. Åbn dig, kilde af kreative løsninger. Du vil ikke kun bestå, du vil excellere. Du vil ikke kun få jobbet, du vil blive set som den ideelle kandidat. Gud vil vise sig stærk gennem dig. Forvent det uventede. Vi skal nu bruge det guddommelige nøgleord Efata til profetisk at åbne de specifikke døre, du står overfor. Forbered dig på at se mure falde og porte åbne sig. I Jesu Kristi navn, ved Gabriels autoritet som Guds budbringer, erklærer jeg Efata over døren til eksamenslokalet. Jeg befaler denne dør at blive en portal til sejr. Jeg erklærer Efata over døren til virksomheden, hvor du har din jobsamtale. Jeg befaler denne dør at blive en indgang til din nye professionelle skæbne. Efata. Åbn dig, eksaminators hjerte, for at give den højeste karakter. Efata. Åbn dig, interviewers sind, for at se det enorme potentiale og tilbyde jobbet på stedet. Efata. Åbn dig, computersystem, for at fungere fejlfrit under din online eksamen. Efata. Åbn dig, e-mail-indbakke, for at modtage beskeden tillykke, du er bestået. Efata. Åbn dig, telefon, for at modtage opkaldet med jobtilbuddet. Jeg dekreterer en kædereaktion af åbne døre. Den ene succes vil føre til den næste. Denne eksamen er ikke en slutning, men en begyndelse. Dette job er ikke et loft, men et springbræt til endnu større ting. Gud åbner ikke bare en dør. Han åbner en motorvej af muligheder for dig. Enhver dør, som mennesker har lukket for dig. Enhver mulighed, du er gået glip af. Enhver afvisning, du har modtaget. Gud vil nu give dig dobbelt igen for din skam. Han vil genoprette de år, som græshoppen har spist. Jeg befaler enhver bureaukratisk forhindring, ethvert rødt bånd, enhver forsinkelse i processen at blive fjernet nu. Ærkeengel Gabriel, gå ind i de administrative kontorer. Fremskynd papirarbejdet. Sørg for, at din ansøgning, din eksamensopgave, lander øverst i bunken og bliver behandlet med prioritet. Gud er en Gud, der fremskynder. Vi dekreterer en overnaturlig fremskyndelse af dit gennembrud. Hvad der normalt ville tage uger eller måneder, vil Gud gøre på dage eller timer. Gør dig klar. De døre, du har banket på i årevis, vil nu svinge op af sig selv. Efata, Efata, Efata. Nu profeterer vi resultatet. Tro er at kalde på de ting, der ikke er, som om de var. Så i troens ånd, sammen med ærkeenglen Gabriel, som annoncerede den største nyhed i historien, annoncerer vi nu din sejr. Jeg ser det for mig i ånden. Jeg ser dig åbne e-mailen. Jeg ser smilet brede sig på dit ansigt. Jeg ser tårerne af glæde og lettelse. Jeg hører dig råbe. Jeg bestod. Jeg bestod med glans. Jeg dekreterer, at du ikke bare vil bestå med nød og næppe, men du vil opnå en karakter, der overgår dine egne forventninger. En karakter, der ærer Gud og beviser hans trofasthed. Jeg ser dig modtage telefonopkaldet. Jeg hører stemmen i den anden ende sige, vi var meget imponeret over dig, og vi vil gerne tilbyde dig stillingen. Jeg dekreterer, at du ikke kun vil få jobbet, men du vil også få den løn, du fortjener, de betingelser, du har bedt om, og et arbejdsmiljø, hvor du kan trives. Jeg taler nu til din fremtidige chef. I Jesu navn befaler jeg dig at genkende den gave, Gud har placeret i denne person. Jeg taler til det hold, du skal arbejde med. I vil modtage dem med åbne arme. Jeg forbander enhver ånd af jalousi eller konkurrence på din nye arbejdsplads. Du vil blive en velsignelse for den virksomhed.
Din tilstedeværelse vil bringe fremgang, nye idéer og en positiv atmosfære. Jeg dekreterer, at denne sejr vil være et vidnesbyrd for alle omkring dig. Din familie, dine venner, selv dine tvivlere, vil se Guds hånd i dit liv og give ham æren. Dette gennembrud vil ikke kun være for dig. Det vil åbne døre for din familie. Det vil inspirere andre til at tro. Gabriel, blæs i din trompet. Lad lyden af sejr give genlyd i de himmelske riger og manifestere sig på jorden. Det er ikke længere et håb. Det er ikke længere en mulighed. Fra i dag er det en dekreteret virkelighed. Din sejr er underskrevet og forseglet i himlen. Begynd at takke Gud for det nu. Ærkeenglen Gabriels mission er ikke fuldført, før fejringen begynder. Gud er ikke en Gud af kun det nødvendige. Han er en Gud af overflod. Derfor dekreterer vi nu en salvelse af glæde og fest over dit liv som et resultat af dette gennembrud. Jeg bryder enhver ånd af tristhed og skuffelse, der har plaget dig på grund af tidligere nederlag. Jeg befaler glædens olie at erstatte sorgens aske. Jeg ser en fest blive forberedt i himlen for dig, og jeg dekreterer, at denne fest vil manifestere sig på jorden. Du vil have en grund til at fejre. Du vil have et vidnesbyrd at dele. Jeg profeterer, at denne succes vil være en katalysator for endnu større velsignelser. Ligesom sejren over Goliat gjorde David berømt i hele Israel, vil denne sejr placere dig på en ny platform af synlighed og indflydelse. Folk vil søge din rådgivning. Muligheder, du aldrig har drømt om, vil begynde at dukke op. Dette er ikke bare en bestået eksamen, det er en nøgle, der låser op for det næste kapitel i din uddannelse, din Ph.D., din specialisering. Dette er ikke bare et nyt job. Det er begyndelsen på en strålende karriere, hvor du vil opfylde dit gudgivende formål. Ærkeengel Gabriel, åbn nu rullen med denne persons skæbne. Jeg dekreterer, at alt, hvad fjenden har forsinket, bliver fremskyndet nu. Alt, hvad der blev stjålet, bliver givet syvfold tilbage. Gud vil forvandle din prøvelse til et triumftog. Han vil forvandle dit testamente til et vidnesbyrd. Forbered dig på at blive forfremmet. Forbered dig på at blive anerkendt. Forbered dig på at indtage den plads, Gud har forberedt for dig. Fejringen er ikke langt væk. Den er ved din dør. Åbn i tro og modtag den glæde, som Herren har for dig. Din sørgedal er forbi. Din tid til at synge er kommet. Halleluja. For at cementere Gabriels arbejde, dekreterer vi nu, at de gode nyheder, du modtager, vil være klare, utvetydige og uigenkaldelige. Jeg forbander enhver ånd af forvirring og tvetydighed i kommunikationen. Du vil ikke modtage en e-mail, der siger måske eller vi overvejer det. Du vil modtage en e-mail, der siger bekræftet. Du vil ikke få et opkald, der siger vi er stadig i proces. Du vil få et opkald, der siger velkommen ombord. Jeg binder enhver dæmonisk plan om at så tvivl i sidste øjeblik. Jeg annullerer enhver mulighed for, at tilbuddet bliver trukket tilbage, at karakteren bliver omstødt, at en pludselig budgetnedskæring eliminerer stillingen. I Jesu navn er din position sikret. Din plads er garanteret. Jeg dekreterer, at den person, der leverer de gode nyheder, vil gøre det med entusiasme og glæde. De vil være glade på dine vegne. Jeg sender ærkeengel Gabriel for at røre ved deres hjerter, så de bliver ivrige efter at dele den positive afgørelse med dig. Jeg befaler, at alle systemer, der skal opdatere din status fra afventer til godkendt, fra ansøger til ansat, fungerer hurtigt og effektivt. Ingen menneskelig fejl, ingen teknisk fejl vil forsinke din velsignelse. Jeg profeterer, at du vil modtage din sejr hurtigere end forventet. Ventetiden, som ofte er fyldt med angst, forkorter vi nu profetisk. Gud vil komprimere tiden for dig. Ventetiden vil være fyldt med fred og forventning, ikke med frygt og tvivl. Hver gang en tanke af tvivl forsøger at snige sig ind, skal du erklære højt: det er dekreteret af Gabriel. Min sejr er annonceret i himlen. Brug dine ord som et våben til at forsvare dit mirakel, indtil det manifesterer sig fuldt ud i dine hænder.
De gode nyheder er på vej. De er allerede afsendt fra himlens tronsal. Gør dig klar til at modtage dem. Amen. Nu, hvor sejren er dekreteret, henvender vi os til Guds store læge, ærkeenglen Rafael, for vi ved, at kampen op til en eksamen eller en jobsamtale tærer på krop og sjæl. Stress, angst og frygt er ikke kun følelser, de er giftstoffer, der angriber dit nervesystem. Rafael, kom nu med din smaragdgrønne helbredende flamme. Kom med din krukke med himmelsk balsam. Jeg beder dig om at begynde med nervesystemet. Jeg taler fred til hvert et nervefiber i denne krop. Enhver overproduktion af kortisol og adrenalin, som er forårsaget af stress, befaler jeg at stoppe nu. Jeg befaler binyrerne at vende tilbage til en tilstand af hvile og balance. Jeg ser Rafaels grønne lys flyde gennem din rygsøjle, berolige det sympatiske nervesystem og aktivere det parasympatiske nervesystem, hvile- og fordøjelsessystemet. Mærk en bølge af ro skylle ind over dig, fra toppen af dit hoved til dine fodsåler. Enhver hjertebanken, enhver rysten på hænderne, enhver følelse af åndenød. Jeg befaler disse symptomer på angst at forsvinde i Jesu navn. Ærkeengel Rafael, placer dine helbredende hænder på denne persons hoved. Jeg forbander enhver spændingshovedpine, enhver migræne, der er udløst af pres og bekymring. Jeg befaler smerten at forlade kraniet, tindingerne, nakken. Jeg frigiver en overnaturlig fred, der overgår al forstand, den fred, som Jesus lover, den fred, som verden ikke kan give. Denne fred vil bevogte dit hjerte og dine tanker. Jeg dekreterer, at du i nat vil sove som et barn i sin faders arme. Jeg forbander søvnløshed. Jeg binder de bekymringstanker, der kører i ring og holder dig vågen. Rafael, send dine engle til at vogte over deres søvn. Lad dem vågne op i morgen, føle sig fuldstændig udhvilede, forfriskede og fulde af energi. Kroppen er Helligåndens tempel, og vi befaler den at komme i guddommelig orden. Modtag denne helbredelse nu. Vi fortsætter med ærkeenglen Rafaels helbredende arbejde, idet vi fokuserer på de fysiske manifestationer af stress i fordøjelsessystemet. Mange kæmper med mavepine, kvalme, appetitløshed eller overspisning, når de er under pres. Dette er en direkte krigsførelse mod dit tempel. Rafael, med din helbredende kraft, jeg beder dig om at lægge dine hænder på maven og tarmene på denne person. Jeg taler fred til fordøjelsessystemet. Jeg forbander enhver nervøs mave, enhver mavesyre, der er forårsaget af angst. Jeg befaler enhver knude af spænding i mellemgulvet at løsne sig. Jeg dekreterer en normal og sund appetit. Du vil have lyst til at nære din krop med sund mad, der giver dig energi og klarhed i sindet. Ikke trøstespise med ting, der gør dig sløv. Jeg befaler enhver form for kvalme, der opstår før en præstation, at forsvinde. Du vil gå ind til din eksamen eller jobsamtale med en følelse af ro og velvære i din krop. Jeg frigør også helbredelse over dit immunsystem. Stress svækker kroppens forsvar og gør dig sårbar over for sygdom. Jeg dekreterer, at du ikke vil blive syg op til din vigtige dag. Jeg forbander enhver virus, enhver bakterie, enhver forkølelse, enhver influenza, der forsøger at angribe din krop. Ærkeengel Rafael, styrk immunforsvaret, multiplicer de hvide blodlagmer. Byg en uigennemtrængelig mur af sundhed omkring denne krop. Du vil være sund, stærk og fuld af vitalitet. Enhver følelse af udmattelse, af mental og fysisk træthed, vi befaler den at blive erstattet af en overnaturlig styrke. Ligesom ørnen fornyer sin fjerdragt, vil Gud forny din styrke. Du vil løbe og ikke blive træt. Du vil gå og ikke blive mat. Din krop vil ikke svigte dig. Den vil være et stærkt og pålideligt redskab for den sejr, som Gud har forberedt for dig. Modtag denne guddommelige vitalitet og sundhed. Det er din pagtsret som Guds barn. Nu retter ærkeengel Rafael sin opmærksomhed mod sjælen, dine følelser, din vilje og dit sind. For det er her de dybeste sår fra frygt og angst bor. Rafael, jeg beder dig om at gå ind i hjertets kamre. Jeg beder dig om at helbrede de følelsesmæssige sår, der er forbundet med præstation.
Måske blev du ydmyget som barn foran klassen. Måske fik du at vide, at du aldrig ville blive til noget. Disse ord er som giftige pile, der stadig sidder i din sjæl og bliver aktiveret, hver gang du står over for en test. I Jesu navn, med Rafaels hjælp, trækker vi nu disse pile ud, en for en. Pilen af skam, pilen af utilstrækkelighed, pilen af afvisning, pilen af frygt for at skuffe andre. Vi trækker dem ud, og Rafael hælder sin helbredende balsam i sårene. Jeg dekreterer, at disse sår ikke vil efterlade ar, men vil blive til steder af styrke og vidnesbyrd. Hvor du var svag, vil Gud gøre dig stærk. Jeg befaler enhver panikfølelse, der pludselig overvælder dig, at blive bundet. Den kvælende fornemmelse, den overbevisning om, at du vil dø, det er en løgn fra afgrunden. Ærkeengel Rafael, omslut denne person i et tæppe af din fred. Når panikken forsøger at komme, vil den ramme denne mur af himmelsk ro og blive opløst. Jeg erstatter ånden af frygt med en ånd af kraft, kærlighed og et sundt sind. Du har ikke fået en frygtens ånd. Du har fået Helligånden, som giver dig magt til at overvinde. Jeg dekreterer, at din følelsesmæssige tilstand vil være stabil og afbalanceret. Du vil ikke blive kastet rundt af bølger af angst eller tvivl. Du vil være forankret i Guds urokkelige kærlighed til dig. Hans kærlighed er ikke betinget af din præstation. Han elsker dig, uanset om du består eller dumper. At vide dette frigør dig fra presset om at skulle være perfekt. Du kan gå ind til din opgave med frihed, velvidende at din værdi ikke er på spil. Modtag denne dybe, sjælelige helbredelse nu. Ærkeengel Rafael, vi beder nu om en specifik helbredelse for de minder, der hjemsøger denne person. Hukommelsen er en slagmark. Fjenden elsker at afspille en greatest hits samling af dine tidligere fiaskoer, lige før du skal præstere. Hver gang du lukkede øjnene, så du måske billedet af den røde streg på din sidste opgave, eller det afvisende ansigt på din sidste interviewer. I dag sletter vi disse billeder fra din mentale harddisk. Rafael, med dit himmelske lys beder jeg dig om at gå ind i hukommelsens teater. Find hver en film, hver en optagelse af fiasko, skam og nederlag. Jeg befaler, at disse film bliver brændt af Helligåndens ild. De bliver slettet permanent. De vil ikke længere have magt til at plage dig eller definere din forventning til fremtiden. I stedet installerer vi nu en ny film. En film om din fremtidige sejr. Jeg beder dig om at lukke dine øjne et øjeblik og se det for dig. Se dig selv sidde til eksamen, rolig, fokuseret, og ordene flyder. Se dig selv til jobsamtalen, selvsikker, veltalende, og du skaber en fantastisk forbindelse med intervieweren. Se dig selv modtage de gode nyheder. Mærk glæden. Mærk taknemmeligheden. Dette er ikke bare positiv tænkning. Dette er profetisk visualisering. Vi erstatter de gamle, løgnagtige billeder med Guds sande billeder for din fremtid. Ligesom Gud viste Abraham stjernerne for at vise ham hans efterkommere, viser han dig nu din succes for at styrke din tro. Jeg dekreterer, at hver gang fjenden prøver at minde dig om din fortid, vil Helligånden øjeblikkeligt minde dig om Guds løfter for din fremtid. Dine tanker vil ikke længere være en fængselscelle, men en tronsal, hvor du regerer sammen med Kristus over enhver omstændighed. Dit sind er fornyet. Dine minder er helbredt. Din fantasi er indviet til Gud. Sådan skal det være. For at fuldende Rafaels helbredende arbejde, salver vi nu din krop og sjæl med en overnaturlig selvtillid og styrke. Dette er ikke menneskelig selvtillid, der kan rystes. Dette er en guddommelig Kristus-tillid, en urokkelig vished om, at du er udrustet og bemyndiget af den almægtige Gud. Ærkeengel Rafael, jeg beder dig om at indgyde en ånd af hellig dristighed i denne person. Ligesom apostlene, der efter pinsedagen talte Guds ord med frimodighed, vil du tale med en autoritet, der kommer fra himlen. Jeg befaler enhver følelse af at være en bedrager, imposter-syndrom, at forlade dig nu. Du er ikke en bedrager. Du er et Guds barn, kaldet, udvalgt og kvalificeret af ham, der kalder dig. Du er præcis, hvor du skal være. Du har præcis, hvad der skal til.
og Gud vil supplere resten. Jeg dekreterer en rank ryg og et løftet hoved. Du vil gå ind i rummet, ikke med arrogance, men med den stille værdighed af en, der kender sin identitet i Kristus. Din kropsholdning vil kommunikere selvtillid, før du overhovedet åbner munden. Rafael, styrk musklerne, ret rygsøjlen op. Fjern den sammenkrøbende holdning, der kommer af frygt og usikkerhed. Jeg salver dig med glædens olie, og denne salvelse vil få dit ansigt til at stråle. Der vil være et lys i dine øjne, et smil på dine læber, en varme i din udstråling, der er uimodståelig. Dette er Guds gunst, der manifesterer sig fysisk. Du vil ikke kun have den rette viden, men også den rette vibe. Folk vil blive draget til din positive energi. Jeg dekreterer, at du vil nyde processen. I stedet for at frygte den, vil du se den som en mulighed for at lade Guds lys skinne gennem dig. Du vil være en levende reklame for Guds godhed. Din ro vil være smitsom. Din selvtillid vil være inspirerende. Du er et redskab i Guds hånd, slebet og forberedt til denne time. Gå frem i den styrke, som Herren din Gud har givet dig. Som en afsluttende handling af helbredelse og forberedelse bygger ærkeengel Rafael nu en beskyttende kokon af fred omkring dig for de sidste timer eller dage op til din præstation. Dette er en hellig karantænezone. Rafael, jeg beder dig om at filtrere alt, hvad der kommer ind i denne persons bevidsthed. Jeg binder enhver stemme af tvivl fra venner eller familie, der med gode intentioner siger ting som, er du sikker på, du er klar, eller det er meget svært at komme ind der. Jeg befaler, at disse ord vil pralle af på din ånd som vand på en gås. Jeg forbyder dig at engagere dig i negativ selvsnak eller katastrofetænkning. Hver gang en negativ tanke opstår, skal du erstatte den med et løfte fra Guds ord. Jeg dekreterer, at du vil blive beskyttet mod dårlige nyheder eller distraktioner, der kan stjæle din fred og dit fokus. Gud vil skabe en guddommelig stilhed omkring dig. Jeg salver dine ører, så du kun hører, hvad der opbygger og styrker. Jeg salver dine øjne, så du kun ser, hvad der inspirerer og motiverer. Jeg dekreterer, at dine samtaler vil være positive, dine tanker vil være rene, og dit hjerte vil være fyldt med lovsang. Brug denne tid til at lytte til opbyggende musik, læse opmuntrende skriftsteder og tale med Gud. Undgå stressende situationer og mennesker, der dræner din energi. Du er i en hellig forberedelsesperiode. Ligesom en atlet hviler før den store kamp, skal din sjæl hvile i Herren. Rafael, vogt over denne hvile. Lad ingen eller intet forstyrre den. Denne fred er ikke passiv. Den er en aktiv kraft. Det er i stilheden og tilliden, at din styrke ligger. Du vil ankomme til din destination, ikke udmattet og stresset, men rolig, centreret og fuldt forberedt i ånd, sjæl og legeme. Din fred vil være dit største våben. Din ro vil være dit stærkeste argument. Den himmelske helbredelse er fuldbragt. Nu, hvor rensningen er fuldført, gaverne er modtaget og helbredelsen er sket, samler vi kraften fra ærkeenglene Mikael, Gabriel og Rafael for at afsige det endelige, uigenkaldelige dekret. I den almægtige Guds, den evige Faders, den sejrende Søns og den trøstende Helligånds navn erklærer jeg, det er sket. Jeg taler ikke om noget, der vil ske i fremtiden. Jeg taler som en Guds profet om en virkelighed, der allerede er etableret i det åndelige rige. Din eksamen er allerede bestået i himlen. Din jobsamtale er allerede en succes i Guds øjne. Vi befaler nu den åndelige virkelighed at manifestere sig fuldt ud i den fysiske verden. Jeg taler til tiden og befaler den at fremskynde manifestationen af dette mirakel. Jeg taler til materien, til atomerne, til omstændighederne og befaler dem at rette sig ind efter Guds vilje for dit liv. Enhver dæmonisk modstand mod dette dekret bliver nu knust under Kristi fødder. Enhver forsinkelsens ånd, der forsøger at holde din velsignelse tilbage,
bliver nu bundet af ærkeengel Mikael. En hver løgnens ånd, der forsøger at fortælle dig, at denne bøn ikke virkede, bliver nu gjort tavs af ærkeengel Gabriel. En hver ånd af sygdom eller angst, der forsøger at vende tilbage, bliver nu blokeret af ærkeengel Rafael. Sejren er fuldstændig. Sejren er total. Sejren er endelig. Løft dine hænder, hvor du end er, og begynd at takke Gud, ikke for hvad han vil gøre, men for hvad han allerede har gjort. Tak ham for den perfekte karakter. Tak ham for drømmejobbet. Tak ham for den overnaturlige fred. Tak ham for det åbne dør. Tro er substansen af det, vi håber på, beviset for det, vi ikke ser. Lige nu skaber din taksigelse den åndelige substans, der trækker dit mirakel fra det usynlige ind i det synlige. Det er forseglet. Det er afgjort. Det er garanteret ved lammets dyrebare blod. Intet kan ændre det. Intet kan stoppe det. Det er dit. Som det sidste kraftfulde sel på denne bøn, proklamerer vi din nye identitet. Du er ikke længere den, der kæmper. Du er ikke længere den, der er bange. Du er ikke længere den, der håber. Fra dette øjeblik er du den, der har sejret. Tag denne identitet på dig som en kongelig kåbe. Gå, tal og tænk som den sejrherre, du er i Kristus Jesus. Når du går ind til din eksamen, går du ikke ind som en studerende, der håber på at bestå. Du går ind som en lærer for at demonstrere den visdom, Gud har givet dig. Når du går ind til din jobsamtale, går du ikke ind som en ansøger, der beder om et job. Du går ind som en løsning på virksomhedens problem, en værdifuld ressource, som de vil være heldige at få. Denne ændring i identitet vil ændre alt. Det vil ændre den energi, du udstråler. Det vil ændre den måde, folk reagerer på dig. Jeg dekreterer, at Guds herlighed, Shekinah-herligheden, vil hvile synligt på dig. Folk vil mærke, at der er noget anderledes ved dig. De vil mærke autoriteten. De vil mærke freden. De vil mærke visdommen. Du er et levende tempel for den højeste Gud, og han vil blive herliggjort gennem din succes. Dit liv vil fra i dag være et levende vidnesbyrd om hans magt til at forvandle fiasko til sejr, frygt til tro og prøvelser til triumf. Gør dig klar til at fortælle din historie. Forbered dig på at svare på spørgsmålet. Hvordan gjorde du det? Og du vil svare med dristighed. Det var ikke mig, men Kristus i mig. Det var Herren, der kæmpede min kamp. Din sejr er sikret. Din fremtid er strålende. Dit formål er stort. Gå nu i den kraft og autoritet, som er blevet dig givet. Gå og indtag det land, som Herren din Gud har lovet dig. Alt er fuldbragt. Alt er vundet. I Jesu mægtige, uovervindelige og herlige navn. Amen. Amen og trefoldigt. Amen. Miraklet er sat i bevægelse. De himmelske tandhjul drejer til din fordel. Forvent opkaldet. Forvent e-mailen. Forvent de gode nyheder, for de er allerede på vej til dig. Himlen fejrer din sejr, og snart vil du også gøre det på jorden. Bryd ikke denne mægtige bønnekæde. Tro er en handling. Vis din tro ved at dele denne bøn med 3 andre mennesker, der desperat har brug for et akademisk eller professionelt gennembrud. Vær den kanal for velsignelse for andre, som Gud har været for dig. Og for at forsæle din egen sejr og bekræfte din tro over for himlen, skriv nu i kommentarerne med dristighed: Jeg accepterer min sejr. Må Guds fred, der overgår al forstand, vogte dit hjerte og sind i Kristus Jesus. Gå i din sejr.